And then jeg tog sat med fløndersvømp i en hård vending der, det skal jeg lige vende. En fin 50 cm. Sådan. Der var noget fisk i overflade derude. Sat en fin fisk. Flønders shrimp. Sådan. Ej, det er en hundfisk. Sådan. Kæft, det ser godt ud. Sådan. Ja. Jeg skal ikke lige fik et take med det. Jeg havde lige sat et kamera op over byl. Som til at tænde kamera, så jeg lige kastet ud. Jamen, der var mere end den ene der. Der var fisk i overfladen, og derfor. Jeg havde lige sat et kamera over byl. Blønder shrimp. Den vil de bare have der. Det er helt sikkert. Der kommer en ordentlig bølge lige efter. Og der er mere end den ene der, fordi jeg så fisk i overfladen. Flere forskellige steder ude i området derude. Og det er meget lavvandet. Ja. Jeg skræmte også en ordentlig fisk lige da jeg kom derhen fra. I nogle skinneben dybt vand. Så, hvor er vi? Ah, den er sgu ikke. Jeg tror kraftigt, men der var en efter der. Ja, det er ikke særlig dybt lige derude, hvor de står og stiger der. Fandme godt ud. Jeg troede faktisk det var en regnbue, men så da den rullede i overfladen efter at have kroget den, der kunne jeg godt se at det var en farvet fisk. Åh, jeg stank nogle arme her. Det var kun den fisk, der var i overfladen noget. Men jeg skræmte den fisk først, helt inden, og så bagefter så kom. Jeg så den fisk, der er længere ude der. Mere end den fisk, det er helt sikkert. Det er en 60 cm under normal vandstand. Og det er så stigende vand nu. Ved siden af en stor, fed, blank fisk på 7 kilo. En masse af de der
strengen der, det ålepræst der, eller hvad det er for noget. Jeg kan mærke, at jeg sidder fast i dem en gang imellem, når jeg står ved inden der. Øj, der. Se der. Øj. Kraftig med noget lav vand. Se om jeg kan få den til at tage dig. Bare den ikke kommer herhen, det gør den garanteret. Kraftig med smøger, det der forbandet. Det er et forbandet tang der. Det kan være, det er en regnbue den der, men jeg tror faktisk også, den der var en regnbue. Så træk fluen ind igennem det her nervevand her med alt det strenge og pisse lort. Det er en float intermediate. Og intermediate delen af den line her, den synker lige hurtigt nok. Det skulle have været det skulle have været flydelinen. Stå stille og så vente på, at man ser noget, men det er kraftigt, at det er for kedeligt. Jeg skal nok stå herinde. Det skal fandme ikke undre mig, det er bare en regnbue, den der. Lige pludselig så kommer trykbølgen. Ja, de går jo sammen, de der forbandede rainbows og havørn. Og vand, det er jo spritklar. Det er derfor jeg fisker med den transparente model her. Det er nu været vand, været lidt grumset, så jeg tager en brun en over. Jeg kan se, så er et strømskilt derude også. Den skal være her i nærheden, den fleste. Det kan også være en havørn, som søger efter føde herinde i tangposten. Fordi jeg tror, der er særlig meget liv herinde i tangbusken lige nu.
sprød alligevel, den her stang her. Vi har fået klasse 3 Spay Dreamcatcher. Lige jeg vender tilbage, når jeg får observeret en fisk igen. Kom.